Klokken var 19:15 på en ikke helt så almindelig tirsdag aften. Jeg var så privilegeret at blive inviteret til privatundervisning hos min fysiklærer Peter Creep efter skole i min egen klasse. Jeg sad forventningsfuldt og ventede ude foran døren. Undervisningen starter først kl. 19:30, så jeg havde tid til at tænke over, hvad der kunne ske derinde. Kom du bare ind. Det var det første, jeg hørte fra Mr. Creep siden i mandags, og jeg kunne ikke blive andet end glad for at høre hans stemme igen. Jeg skubber døren op og snubler over min egen ben og falder med hovedet først ind i klassen. Jeg ligger på alle 4 i klasseværelset, og Mr. Creeps blide hænder tager fat i mig og hjælper mig på ståfod igen. Jeg laver Carl Emil-blikket på ham. Han rækker hånden hen til mig, da jeg kommer på ståfod. Hej Gabriel, er du klar til privatundervisning? Hans stemme er varm. Muligvis fornøjet, men hvad der tyder ud for hans udtryksløse udtryk, dog så han en smule interesseret ud. Han ser så ung ud for sin alder, og så attraktiv. Han er høj, iført en klassisk morfarstil, bestående af en grå sweater og et par himmelblå jeans. Hans askegrå hår og intense lysbrune øjne blænder mig, og det tager mig et øjeblik at få sagt noget. Det tror jeg, rækker hånden ud og tager fat i hans hånd. Da vores fingre rører hinanden, føler jeg en mærkelig opstemt gyselig følelse løbe igennem mig. Jeg bliver klar i hovedet igen og sætter mig på en stolende på forreste række. Stolen er højt kold og hård, men en opstemte følelse, Herr Creep giver mig, efterlader mig med en helt særlig vidunderlig følelse i stolen. Herr Creep stiller sig op på sin tær og trækker hans himmelske jeans op, så materialet strækker sig fra knæet op og strækker langsomt armen op over sit hoved. Alt føles som slow motion. Jeg hører hans bløde stemme endnu en gang. Kom nu herop, Gabriel. Jeg glider hurtigt fødderne ned i min sko igen. Jeg går forventningsfuldt op mod tavlen med min bærbare i min hånd. Du kan bare stille computeren på bordet, Gabriel. Herr Creep begynder hidtigt at gøre plads på overfladen og skruer bordet op omkring samme højde som en bæltelinje. Herr Creep kniver mig, og min krop vrider sig kramagtigt mod hans front. Jeg gisper på grund af den glædesmerte giver mig. Jeg føler hans krop imod min. Jeg stønner og lader min hånd køre med hans nøgne isse. Han læner sit hoved op i mit hoved og nopper mig i øreflippen. Gabriel, jeg vil gerne se dig både ind over katedret med lidt eller intet tøj på. Han kærtegner mig bagfra, og jeg prøver at bøje mig ind over katedret. Er du klar, Gabriel? Spørger han med en blød stemme. Forsigtigt kører han sin ene hånd op i min ryg og tager fat i om min hals med den anden og tvinger mit hoved ned i den kolde overflade. Spred forsigtigt dine ben, Gabriel. Jeg spreder dem og mærker, at hans anden hånd kan op i mit baglår, inden han klasker min røv hårdt. Jeg stønner, vrider mig, og han frigiver sit greb om mig. Jeg lader min finger løbe ned ad hans ryg. Han gisper i jammer, skubber mig op ad tavlevæggen. Før jeg ved af det, har han begge i mine hænder og låst over mit hoved med hans venstre hånd, imens han fastgør mig til væggen med hans læber. Hans anden hånd tager fat i mit hår og trækker ned i det for at bringe mit ansigt op. Hans læber på mine. Jeg lader min tunge køre op af hans, og vores tunger danser i en erotisk dans. Jeg kan mærke hans erektion mod min mave. Ud af det blå bærer han op på katedret, den kolde travoverflade får mig til at gispe. Han trækker forsigtigt min underbukser af, og lader min øjne krop blive vist. Jeg bider mig i læben og jammer. Creep trækker spontant sin underbukser af, og hans erektion springer ud. Du er mægtig Gud, tænker jeg. Aldrig før har jeg set noget så stort.